Yes. Velkommen, god tirsdag. Jeg har lige snakket 5 minutter, jeg lige kom ind ad døren. Og varmt og lummert i min lejlighed. Det vil det være det næste par måneder. Men jeg vil lige til at sælge alle mine 5 poser tomme flasker. Der var for 90 kroner. Så jeg købte for 78, så jeg faktisk får næsten 12 kroner tilbage igen. Jeg købte så en lille pose slik til 12-13 kroner. Købte så en lille pose blandet snack. Men har den så sagt næsten til midt i august, og det er jo bare om 15 dage. Det er om 13 dage eller sådan noget. Så har jeg vist 13-14 kroner i mit punkt. Så plus det flasker der, så tror jeg lige der er til 2 saftevand mere om 10 dage. Så køber de 2 saft mere om der er penge til en saft allerede. Så den smagte faktisk fint. Der var desværre kun 2 af dem. Den det er sådan en appelsinagtigt. Vi stiller den ind nu. Den har så købt lidt af hver. Der er ikke de der solbær, jeg godt kan lide, har de desværre ikke mere. Men de andre er sådan set fint. Det eneste, jeg kan lide, det de der, det hedder hyldeblomstsaft eller sådan noget. Så der er der saft til midt i august. Så der er også penge, der er en penge til en saft med. Lad os lige gemme det slik gerne på dage. Men nej, gemme slik, det er ikke så godt. Så med at vente, jeg mangler at betale en netregning. Så er der stadigvæk næsten 1000 kroner til netregning, jeg skal betale. Så skal vi vente på det. Jeg tror næsten det første starten af næste år, desværre på mandag eller så. Så tirsdag, du har sådan set ikke lave noget som helst. Resten af ugen og weekenden. Jeg vil vente på næste uge, min elregning er ikke betalt endnu. Men jeg har jo gemt, 2 gange 1000 kroner hver med YouTube-penge, så der er, jeg har penge til elregning. Yes, giv en god dag.